gotta keep reading, 'cause this book's gonna be a good book, 'cause this book's gonna be a good book. Mit navn er Alice Kjær, og jeg er forfatter til bogen Projektarbejde i daginstitutionen. Jeg er uddannet pædagog. Mit navn er Alice Kjær, og jeg er forfatter til bogen Projektarbejde i daginstitutionen. Jeg er uddannet pædagog. Mit navn er Lone Ørnø, og jeg er uddannet pædagog i år 2000. Og siden da har jeg arbejdet både som almindelig stuepædagog og som atelierpædagog, hvor jeg har været til